need you for a minute. Hvad så unge mennesker, mit navn er Rico, og sammen med Stine Vangsø skal jeg lede jer igennem The Voice Exclusive. Stine har helt eksklusivt fået et interview med den nye vært for successerien Paradise Hotel. Men allerførst skal vi have en musikvideo med Fiddler Grant og danske Camille Jones. Free drinks on tonight. Take some, have a face. Break me, cause it keeps coming down on either side. Bleeding in my mind. Waiting for the creeps to kill my last beliefs. So come on, down to the creeps. Come on, my brain, am I insane to go down to the creeps? Come on, down to the creeps. Come on, down to the creeps. Come on, Jeg sidder nu sammen med kommende værtinde for reality-succesen Paradise Hotel, Mille H. Hun fik sit første barn som 15-årig, sit andet barn som 18-årig, og hun har lige fået sit tredje barn i alderen af 22 med sin kæreste Ronny D, som mange af jer nok kender som vinder af den nyeste sæson af Paradise Hotel. Hun har gennem sit liv gået igennem med virkelig mange strabasser. Hun har blandt andet oplevet en bror, der har begået selvmord, og hendes forældre har endda vendt hende ryggen, derefter hun blev gravid som 15-årig. Først mange gange tillykke med dit nye job som vært på Paradise Hotel. Og mange tak, fordi du vil være her i dag. Det er, du er lige blevet mor. Hvordan er det? Hvordan er det at være nybagt mor? Tak fordi jeg måtte komme først. Det er fantastisk. Jeg elsker mine børn, og jeg elsker at være mor. Jeg elsker at kunne være sammen med dem, og jeg elsker det, de giver mig. Ja, det er jo ikke dit første barn. Det her det er jo rent faktisk dit tredje barn, og du er kun 22 år. Ja. Jeg tænker bare, at det må da være virkelig hårdt ansvar her på dine skuldre i så ung alder. Jeg fik mit første barn, som du selv sagde, da jeg var 15. Der vendte mit liv 180 grader, og det har virkelig været rart, at jeg har haft min moster, som har kunnet give mig tryghed og give mig støtte og passet godt for mig. Ja. Og det fører mig så videre til det næste. Som jeg nævnte, du har gået igennem mange strabasser, du har haft en meget hård barndom. Er det noget, I må høre mere om? Ja, det er det i hvert fald. Jeg fik mit første barn der, da jeg var 15. Og mine forældre, de er meget troende. Så de mener, at man først skal være gift, før at man kan få børn. Så det gjorde også, at hun så blev hos min moster, det er mor, som er 9 år ældre end mig. Og hun har prøvet noget lignende selv, da hun var i min alder. Så hun forstod mig virkelig, og forstår mig stadig, og kan virkelig sætte sig ind i den situation, jeg har været i. Nu har du været kæreste med vinderen af Paradise Hotel, Ronny D.
og han er endda far til sit 3. barn. Men jeg tænker på, at han er jo far til sine 2 andre børn, og du har 2 fædre med de 2 andre børn også. Altså, hvordan klarer du det sammen, du stadigvæk med fædrene til de andre 2? Altså, den ene af dem, han er i fængsel, og den anden, han ved, at jeg selv gør lever. Ja. Så det gør jeg faktisk ikke. Men altså, min moster igen har været en stor hjælp for mig. Og min bror, som så fik et selvmord for et år siden, han hjalp mig også rigtig meget. Og så kom Ronny så, og har bare været en fantastisk støtte og en rigtig dejlig sted for mine andre børn. Og det er også, altså, jeg tager ham også med nu her til Mexico sammen med mine børn. Så det bliver bare en super fed oplevelse, som jeg kommer til at nyde sammen med dem. Så det bliver lidt af en lang ferie med lidt arbejde. Det kunne have været hyggeligt lige at komme til Mexico. Det er vedkommende. Men altså, det er rigtig godt at vide, at du begynder at du har fået det godt igen, at du er kommet så langt med at blive vært for Paradise Hotel. Og altså, jeg er sikkert ikke den eneste, altså jeg og The Voice er mit program er sikker på at vide, altså, hvordan kan du få et så eftertragtet job som at blive vært for Paradise Hotel? Det er faktisk en lidt pinlig historie. Jeg mødte jo Ronny her for lidt over et år siden, og så tog han mig med til nogle Paradise Hotel fester, som de holder. Og der mødte jeg så producerne, Kenny og Sonny, at de læste, at en ny vært, den gamle, hun ville lidt mere. Ja. Men de havde ret travlt, så de blev nødt til at lave castingen på selve klappen. Og nu vil jeg så godt indrømme, at jeg var rimelig forroset. Så her sidder jeg så stangstiv og besvarer en masse spørgsmål, og jeg aner ikke engang, hvad jeg har sagt. Men et eller andet rigtigt må jeg have sagt, at jeg fik jobbet. Det er jo også det vigtigste. Kæft, hvor jeg skulle da med sådan i måde, altså det er helt vildt. Men har du mødt dine nye deltagere? Nej, ikke endnu, men det møder jeg først med Mexico. Jeg har set billeder af dem, og jeg kan allerede sige, at de er meget, meget smukke og meget lækre. Fortæl mig, Mille, er der nogen nye deltagere, eller er der nogle deltagere med fra sidste år også med i den her sæson? Det må jeg ikke afsløre, men jeg kan i hvert fald sige så meget, at det bliver en endnu vildere fest i år, end det var sidste år. Men så vil jeg sige mange gange tak, fordi jeg måtte høre din historie, og mange tak, fordi du har været så åben om det hele, og jeg og The Voice-seerne kan glæde os udtydeligt til at se dig på skærmen her til den kommende vinter. Tak skal du have, og tak fordi du måtte komme. Pull up! Vi er færdige! Vi er færdige! Var det fint nok? Det tror jeg, det var. Det er meget godt, hvis du kan tage den her af. Vi kan lige tage den igen. Skal vi tage den en gang til? Nej. Jeg tror også ikke, vi kan tage den igen. Vi er færdige. Ja, det var så det interview. Jeg glæder mig helt sikkert også til at se Mille tone frem på skærmen senere på året. Vi tager lige en lille musikvideo med Yves Le Rock, Rise Up, og bagefter det så vender Stine frygtløst tilbage med Uffe og Jeppe.